Det første egentlige lusemøde blev afholdt den 6. april 1888, og allerede 3 måneder senere, ja, der var der 51 brødre i luse næster i København, og kun 1 år senere, der var det samlede brødreantal kommet op på 106. De 21 loser, som Sarabensordenen består af i dag, de fordeler sig over hele landet med 3 i København, 4 på Sjælland, 2 på Fyn, 1 på Lolland og 11 i Jylland. De enkelte loser, de ledes af et valgt loserråd, hvilket man nærmest kan sammenligne med en direktion eller en bestyrelse, og ordenen, den ledes så af et valgt storloserråd. Og storloserrådet, det tår i øjeblikket af stormester æresbror Anton Petersen, storordensmester æresbror John Lundberg, storskatmester bror Bent Vestergaard, storsekretær bror Henrik Bjørnbak, han står allerede op, og endelig storceremonimester bror Jens Møller Christensen. På landsplan, der bliver der i de enkelte logers humanitære udvalg over hele landet og over hele året udført store opgaver i form af donationer, gaver og gode gerninger til velgørende formål. Det er naturligt, at vi sarabensbrødre jævnligt ser tilbage i historien, og det er dejligt, at vi har noget positivt at se tilbage på. Men det er også naturligt og lige så vigtigt, at vi ser fremad. En klog mand har engang sagt, uden en kendt fortid, ingen fremtid. Og Sir Winston Churchill sagde engang, hatten af for fortiden, men hjerten af for fremtiden. Vi sarabensbrødre tager hatten af for det arbejde, der er gjort af vores forgængere i ordenen. Og vi skal tage hjerten af og i fremtiden arbejde på at tilpasse ordenen til fremtiden. Men vi skal hele tiden holde godt forbillede, så har vi for øje. I dag, ja, der skal vi jo ikke sælge os selv som slaver. Men jeg tror, at der både nu og i fremtiden vil være brug for det arbejde, som vi sarabensbrødre kan bidrage med. Vi er mange, der landet over står parate om det fælles mål at bidrage til velgørende formål. Og her er det vigtigt at understrege, at vi i den forbindelse hverken forholder os til politik eller til religion. Det er dejligt for os i dag, her ved uddelingen af Sarabensprisen 2017, til dig, Maria Petersen, at kunne åbne dørene og fortælle lidt om, hvem vi er og hvad vi står for. Jeg vil slutte med at fortælle, at som bror i Sarabensorden, for uden at vi arbejder med det etiske, det filantropiske og med de humanitære formål, så er vi privilegeret med et rigtig godt og unikt socialt netværk. Mange gode og personlige venskaber er gennem årene knyttet mellem brødre og deres familier. Mange lokalt, men sandelig også på kryds og tværs over hele landet. Vort motto er, Sarabensbrødre har en rigere tilværelse.